Så er vi i gang igen. Denne gang så sidder jeg og spiller, og Laura sidder og filmer. Skal vi prøve at lave The Twin Towers? Jeg ved ikke, hvad det er. Tvillingetårnen, der styrer sammen på grund af et fly. Prøv at lande op på en af husene og springe ud i faldskærm. De er med op på den bank. Ja, røv. Vi skal få dem at røve den. Nej, det kan man ikke. Jo. Nej. Og skal lige sige, at vi spiller online. Spiller online. Det var sjovt så online, så. Nej, no. Hvad Og det skal også sige, at vi spiller på PlayStation. Vi vil, indtil vi finder ud af, hvordan man, hvad den hedder, optager rigtigt på PlayStation, så hvad den hedder, finde ud af det her. Måske skal vi prøve at myrde nogen? Nej, vi skal ind i det her hus. Jeg mener, jeg kan... Jeg har set nogle videoer, hvor at de laver den en lag. Så hvis man lander helt vildt tæt på. Nej, hvad fuck sker der? Nej. Jeg tror snart, den springer ned. Jeg tror, den er snart. Flyver opad. Men det er også det, jeg prøver på. Nej! Nu skal jeg bare lande. Okay. Jeg synes, det var der også af. Endelig kom vi væk fra det lortet. Oh my. Du styrte jo, Mads. Styrt. Oh fuck. Vi stopper, vi klipper lige den. Nå, så er vi i gang igen. Hvad sker der? Kom til den bil. Woo! Ej, vi skal have lavet taxa. Okay. Jeg tror lige, hun er nøgen. Oh my god, det ville være mærkeligt, hvis man kørte rundt i en bil i nøgen. Jeg ved hende, der gik lige på gaden. Nå. Og så er det klart. Nå. Om stille hæs kan man ikke. Jeg kan høre. Husk at abonnere og like videoen, hvis I godt kan lide den. Helst abonnere, det er fucking fedt. Ja. Oh my god, Mads. Fuck it. Ej, vi skal også finde den radio fra. Jeg er level 20, bare for at se det. Jeg har ikke haft det så meget tid, så jeg er mega lidt level. Jeg er ikke lidt, men jeg vil sige, jeg er lidt Lavt. forhold til, jeg er lavt, fuck det. Ja, det skal desuden også siges. Jeg tror, vi har nævnt det her før, men vi spiller på PlayStation. Ja. Så vi kan ikke finde ud af, hvilken måde vi skal optage på, så vi optager lige nu på et kamera. Men senere hen skal nok komme ordentligt. Men desværre kan vi ikke. Vi kan også lave sådan noget, hvor vi sidder og spiller Star Wars Battlefront for eksempel sammen. Jeg kan også Call of Duty Ghost. Og jeg får måske snart Mad Max. Kender I det? Det tror jeg ikke. Så skriv det ned i kommentarer. I kender det, så skriv det ned i kommentaren. Kender du det overhovedet, Laurits? Nej. Husk at like videoen, hvis I elsker den. Det gør jeg sikkert. Shit. Den er virkelig blevet rigtig hit. Det ved vi jo ikke. Nå. Jeg kan sådan noget. Og hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi skal hen til mit hus. Nej, jeg er ikke så stort hus. Så jeg Skal jeg kille i? skal sgu over til et andet. Vi synes I... Nej, vi skal ikke. Ja, vi kan sgu bare lidt rundt i verden. Og så senere hen kan vi lave den der challenge, hvor vi bytter, så hvor en af os filmer, og så bytter vi. Challenge, men der kommer også gaming på iPad, hvor vi sidder og spiller Hypixel, Minecraft, Lifeboat. Alt det der, hvor vi sidder på skærm og alt det der. Og så kommer nok også... Der kommer også introer senere hen. Ja, der skal ikke lige en lag, så... Nej, der skal ikke en lag, hvad den hedder. Jeg begyndte bare at tænke i sådan ok lang tid, og så gad vi ikke, og så klippede Laura til den, så... Ja, det var så det rundt, men jeg tror snart vi slutter videoen. Det har været en god video. Vi har ikke lavet så meget, men Hvis den det er jo også anden på vores kanal. Hvis den her video får, så lad os sige 3 likes, så laver vi en GTA Gaming 2. Og vi skal nok også lave challenge. Ja, det kommer. Ja, iPad gaming.
det er nok også det, vi laver nok mest lidt i. Laurits har kun PlayStation 3, og jeg har en PlayStation 4. Jeg har ikke GTA endnu, men jeg har FIFA og alt muligt crap. FIFA gider jeg seriøst. Nå, det gider jeg ikke. Eller, jo, jeg gider faktisk godt at spille. Men jeg har et andet bilspil, Paradise City, hvis nogen ikke kender det. Så husk, hvis I kender Paradise bilspil eller Paradise City, så husk at skrive det ned i kommentarerne. Mm. Ja, undskyld, det var Laurits, han klippede i den. Han stoppede den. Men vi vil ikke sige farvel. Nej, vi skal ikke sige farvel nu. Eller jo, vi vil lave lidt sygt stunt. Bare sådan, what the fuck. Farvel. Ej, for helvede, du kan komme ud af det. Farvel. Woo! Woo!